gamle dage var du barn og legede, så arbejdede du, og når du blev gammel, slidt og syg og ikke længere kunne arbejde, så var livet mere eller mindre slut. Sådan er virkeligheden ikke i dag for de gamle. De lever længere, og langt de fleste kan klare sig helt uden hjælp, indtil de går bort. Den ældre befolkning har fået en tredje alder, takket være en ganske simpel opskrift: motion. Velkommen til. I 29 år har Dieter Gedig arbejdet på Idrætshøjskolen i Aalborg, inden han i slutningen af 2013 gik på efterløn. Dieter dyrker motion 3-4 gange om ugen. I dag skal han træne med sin gode ven, Jørgen. Ja. Har du skal vi have handsker på? På cyklen, eller og det skal du i hvert fald. Jeg tror, jeg skal. Dieter er med sine 60 år en del af de danske seniorer. De 60-årige op efter. En aldersgruppe, der om 25 år vil vokse fra at udgøre en fjerdedel til knap en tredjedel af den danske befolkning. Udgifterne til seniorerne, samt at der i fremtiden vil være flere på over 60 år, er blevet omtalt som ældrebyrden, og ifølge sundhedsøkonom ved Syddansk Universitet, Jens Sørensen, tegner seniorerne sig for en væsentlig del af sundhedsudgifterne i Danmark. Vi ved fra en opgørelse, som Finansministeriet har lavet, at omkostningen i sundhedsvæsenet svarer til omkring 125 milliarder kroner om året. Det svarer til ca. 7% af bruttonationalproduktet. Og der har de kigget på gruppen over 65 år. Og det viser sig, at de bruger omkring 70% af omkostningen i sundhedsvæsenet. Og for at nedbringe seniorernes sundhedsudgifter er det vigtigt, at de har en sund alderdom. Netop det har professor i idrætsmedicin ved Københavns Universitet, Michael Kjær, forsket i. Man er sundt ved at have en passende balance mellem forskellige ting i sit liv. Man skal være rask, man skal have en god søvn, man skal have nogle gode venner, man skal få noget frisk luft, og i det hele taget have det godt med sig selv. Og en af de ting, der kan fremme nogle af de her ting, det er faktisk at være lidt mere fysisk aktiv. Ja, skal vi køre? Vi kører afsted. Jeg har altid dyrket et eller andet motion. Det var for det meste var det fodbold og løb. Jeg har også spillet tennis, jeg har også svømmet. Jeg har altid lavet en masse ting. Så det har været en del af min dagligdag, at motionere og at beskæftige mig med sporten. Det blev til en vane. Jeg vil gå ud fra en god vane, fordi jeg har altid gjort det. Så det er ret naturligt for mig. Og jeg kan mærke det, når jeg ikke har lavet motion i, lad os sige, en uge eller længere, så bliver jeg uroligt. Kan jeg følge med? Ja. En meget veltrænet 70-årig, der har været i gang hele sit liv med at træne, vil have styrke i musklerne og kondition som en 20-årig, som ikke træner. Ved du hvad verdensrekorden i maratonløben er? Han løber 21 km i timen. Ja, rigtigt. Ja, det er sådan. Jeg tror hun er 19. Nej, men den er over på 21 nu, cirka 21,1 eller andet. Det er det her tempo. Det er helt vildt. Det er helt vildt. Nå, men det bliver godt nok at komme op og røre dig slet i dag. Jeg synes, jeg rører mig nok. De drapper der. Ja. Så. Okay. Skal vi stille cyklerne her? Ja. I 1975 var der blot 12% af seniorerne, som var aktive. Et tal, som der i 2011 var steget til hele 62%. Lis Puggaard er lektor i idræt på SDU, og hun har i over 20 år forsket i, hvordan motion påvirker seniorerne. Midten af 80'erne blev det første projekt i forhold til ældre træning lavet i Danmark. Og på det tidspunkt var det ganske ualmindeligt at se ældre være fysisk aktive. For eksempel var der en af de her ældre personer, der i det projekt fortalte, at hun havde løbet en tur. Og der kom folk og stoppede hende og troede, hun simpelthen var faret vild fra et plejehjem. I en nyligt udgivet rapport, lavet af Idrættens Analyseinstitut, har man undersøgt seniorernes motionsvaner. Rapporten viser blandt andet, at seniorerne stort set er lige så aktive som deres yngre modstykker på 30 år og op til 59 år. Ditte Toft er analytiker ved Idrættens Analyseinstitut og er forfatteren bag rapporten. Hvor vi tidligere så, at idrætsaktivitet, det var noget, der faldt med alderen. Man havde sådan en faldende kurve, hvor man var idrætsaktiv som barn, og jo ældre man blev, jo færre var der dyrkede idræt. Så kan vi se, at der er sket en udvikling over årene til, at kurven bliver mere udlignet.
Og det vi så kan se nu, det er, at seniorerne faktisk er lige så idrætsaktive som de øvrige voksne. Så det er i hvert fald en helt klar tendens, der er sket i udviklingen over årene. De opfatter motion i hvert fald som en del af deres seniorliv, kan man sige. Det er en klar tendens, at det at være idrætsaktiv, det er også en del af at være gammel eller blive ældre. Man sætter sig ikke tilbage i lænestolen, som man måske tidligere gjorde. I dag der er det sådan, at det at have en aktiv alderdom, det er en del af seniorernes hverdag. Vi går, vi går og træner over i fitness, som du allerede har overstået, kan jeg se. Dieter og Jørgen træner hver uge i Idrætscentret Nordkraft, som ligger ved Aalborg Havn. Vi skulle have haft sådan en hattetrøje på, ligesom når vi går ind til en boksekamp. Du ved sådan, og så boks mod hinanden. Ja, med fuld musik til. Musik. Så er vi i gang. Seniorerne er ikke bare blevet mere aktive, de er også begyndt at efterspørge andre former for motion. Fitness er et af de tilbud, der har fået bedst fat i den ældre aldersgruppe. Ja, sådan. Der gør man fra fjern. Normalt er det altid 6, men nu laver jeg 7. Ja, det er godt. Det er fantastisk. Ja. Det er skønt at træne, altså at svede og mærke efter, at kroppen den virker. Og Hvorfor gør du det, Jørgen? Jamen det er også fordi, jeg kan lide det. Det er fordi, at jeg elsker at dyrke sport og komme til at svede og få velvære bagefter. Så det er simpelthen en del af mit liv. Ja. Jeg har holdt op med at tælle, men det er derfor, det bliver mange, når man ikke tæller. Det er rigtig godt at have en træningsmakker eller nogen andre, man alligevel føler sig en smule forpligtet af. Når man nu har aftalt, at vi mødes og spiser morgenmad sammen, og så kommer vi afsted. Så er der garanti for, at man kommer afsted, når man har aftalt det. Det kunne jo godt gå i klemmebogen igen, når man selv skal bestemme trods alt. Så det er ret godt. At gøre det samme, det er meget mere motiverende. Ja, den var ret skæv. 1-0. 15 love. Fik I det i kassen? Hvad så? Nu kommer den næste serve. Nu har han jo lært noget. Hvad så med det? Nu med det. Jeg føler mig ikke gammel. Jeg føler mig tværtimod meget ung og levende, mens jeg gør det her. Jeg kan godt føle mig gammel, når jeg skal op og sengen eller i nogle andre sammenhæng. Men lige når jeg træner og leger med Jørgen og spiller tennis og fodtennis, altså så føler jeg mig decideret ung. Altså det. Det har ændret sig til, at man netop føler, at man er udødelig, og man er ung, og det er jo først, når du bliver pensionist, du skal til at leve livet i dag. Jeg tror, det er blevet en naturlig del af manges hverdag, ligesom man børster tænder hver dag. Så tror jeg også, at der for mange er en naturlig del, at man holder sin krop ved lige. Dieter, nu kan vi også godt med god samvittighed tage en god frokost. Efter 2 timers hård træning.
Og Idrætsdanmark har også rettet fokus mod seniorerne. Under udarbejdelsen af denne dokumentar har vi snakket med DIF, DGI, Dansk Firmaidræt og Dansk Arbejderidrætsforbund, der er de organisationer med flest seniormedlemmer. De fortæller, at der er kommet større fokus på seniorer, og at der hele tiden kommer nye seniorer til. Og for de mange aktive seniorer har det store helbredsmæssige fordele. De vigtigste konsekvenser ved at dyrke motion, det er, at man nedsætter de risikofaktorer, der er for at blive syg i hjertet, og dermed også for at få blodpropper. Man nedsætter risikoen for blodpropper i hjernen, og så nedsætter man massivt risikoen for at få stofskiftesygdomme som sukkersyge. Det er nogle af de helt massivt vigtige ting. Men i tillæg til det kommer der også det, at hvis man har god funktion og gode muskler, så nedsætter man risikoen for at falde, og dermed for eksempel at brække hoften eller andre ting. Men det er naturligvis ikke alle seniorerne, der er lige så aktive som Dieter og Jørgen. Og ifølge rapporten fra Idrættens Analyseinstitut er helbredet den største barriere for de inaktive seniorer. Men selvom seniorerne dyrker meget motion, så er der ikke 100% garanti for at undgå alvorlige sygdomme eller skavanker. En realitet, som Dieter Gedig måtte indse for 2 år siden. Dieter, hvad er det, der er specielt ved den her kirke? For mig det specielle ved den her kirke, det er, at sidste gang jeg var her, det var i juni 2011, der var der åbent hus. Og der kunne man komme op i kirketårnet. Og det ville jeg så gerne denne gang, fordi der kunne man se ud over hele byen, og vi gik op af trapperne på kirketårnet. Og der fandt jeg ud af, at jeg havde store problemer med at forcere trappen. Jeg kunne ikke forstå det. Jeg tænkte, det er noget galt med mig. Og så det var den første gang, jeg fornemmede, at der er noget i vejen. Og så gik der nok 6-7 uger, hvor jeg gik bare med sådan nogle mærkelige fornemmelser, altså hvor jeg ikke kunne det, jeg gerne vil. Så i august så blev jeg indlagt på sygehuset, fordi det fik jeg det rigtig dårligt, og så konstaterede de, at jeg havde atrieflimmer. Og det medførte så, at jeg havde hjerterytmeforstyrrelser. Ja, så tænkte jeg, da jeg kom på det her sted, så tænkte jeg egentlig, om jeg skulle gå ned igen, fordi det var så anstrengende for mig. Men jeg ville så gerne derop, fordi der var kun 1 gang om året, man kunne komme op og se klokkerne og se ud over Aalborg. Og så tænkte jeg, det skal du. Og så var der nogle folk, der var 10 år ældre end mig, der overhalede mig. Jeg tænkte, det kan simpelthen ikke passe. Og dengang var jeg egentlig i gang med, at jeg skulle egentlig begynde at træne om sommeren, fordi jeg havde fået ferie, og så tænkte jeg, nu går du i gang med træning igen, så kommer du i form. Og så tænkte jeg den her dag, da jeg gik op ad den trappe, hvad sker der, hvordan skal du komme i form, hvis du ikke engang kan gå op ad en trappe? Så jeg var meget forvirret. I dag er Dieter blevet opereret i sit hjerte, og han er erklæret rask af lægerne. Nu hvor jeg står heroppe, så er jeg lykkelig og glad. Det har været en lang rejse at være igennem, fordi det stod på i 2 år for mig, indtil jeg sådan ligesom fik selvtillid til mit hjerte, altså fik tillid til mit hjerte igen, og troede på, at det holder. Så det var en lang rejse at være igen, men det har egentlig været turen værd, fordi nu værdsætter man tingene også på en anden måde trods alt. Altså man tager ikke som en selvfølge, at kroppen den fungerer, så det var måske en lille omvej, men det var også godt for noget. Selvom Dieter var uheldig og rendte ind i en alvorlig sygdom, så er budskabet fra eksperterne uændret. Dyrk masser af motion. Man har næsten 12 års længere periode med sygdomsfrit liv, og man har næsten 15-20 års forskel i form af funktion. Altså en 80-årig, der træner, kan have en funktion som en 60-årig. Og derfor er det vigtigt, at seniorerne holder sig i gang. For om 25 år vil der være i omegnen af 500.000 flere danskere i aldersgruppen 60 år og op efter. Og de mange flere seniorer i fremtiden er blevet kaldt ældrebyrden, men sådan ser Michael Kjær ikke på dem.
Ældrebyrden er et rigtig dårligt begreb. Ikke? Det kunne man lige så godt analogisere til at sige børnebyrden, fordi der kommer mange børn. Det er en enorm ressource, som vi skal til fuldstændig at omtænke i relation til hvordan vi indretter vores samfund. Men fordi seniorerne er begyndt at dyrke mere motion, mener sundhedsøkonom Jan Sørensen ikke, at seniorerne er en trussel for sundhedsvæsenet. Vi har for nylig lavet en analyse, hvor vi har kigget på det her, og der kan vi finde frem til, at for personer, som er fysisk aktive fra 60-årsalderen og så frem i livet, de vil have en besparelse i sundhedsvæsenet i størrelsesorden 150.000 kroner per person. Så det er ikke ubetydelige ressourcegevinster i sundhedsvæsenet, der er ved, at der er flere, der er fysisk aktive. I dag er det 2 år siden, at Dieter Gedig blev erklæret rask. Han har ingen fysiske men den dag i dag. Et alvorligt hjerteproblem har altså ikke kunne holde Dieter fra at dyrke motion. Jeg fortsatte, fordi lærerne havde sagt, at jeg kunne godt belaste mit hjerte. Det ville ikke være det, der udløste et tilbagefald. Så på den måde havde jeg en form for sikkerhed. Og jeg tænkte, det ville da være pokkers, hvis jeg nu gik i 20 år og ikke lavede noget, bare fordi jeg var bange for det. Imens lærerne egentlig havde sagt, at jeg godt kunne, det ville jeg ikke kunne bære, hvis der nogen fortalte mig om 20 år. Det var ikke nødvendigt. Du kunne bare have levet dit liv fuldt ud. Så jeg tænkte, der må findes en mellemvej mellem min angst og så at leve livet altså normalt. Efter det med hjertet, så fandt jeg ud af, at svømning det er sådan, at det ikke belaster. Det er ikke så, der kommer pulsen ikke så højt op, og derfor var det passende for mig. Ligesom jeg også cyklede, fordi der kommer pulsen heller ikke så højt op, som når jeg løber. Og derfor valgte jeg mig at svømme i den første tid og at cykle. Seniorerne, de 60-årige og ældre, om 25 år vil de udgøre knap 1/3 af den samlede danske befolkning. De kan meget mere end for 40 år siden, og vil ikke finde sig i at blive kaldt en byrde. Jeg føler mig ikke som byrde, fordi det gør jeg ikke. Jeg kan lave mange ting i et samfund som efterlønner. For eksempel, jeg kan lave frivillig arbejde, og det vil jeg også rigtig gerne. Der er jo rigtig mange undersøgelser, der også har vist, at mange ældre jo nok falder i fysisk formåen, og måske også i evnen til at lave hurtige beslutninger og hurtige aktiviteter. Men så er der til gengæld noget erfaring, der er nogle andre ting, hvor de i et samspil med andre kan være værdifulde for både virksomheder og statslige organisationer. Det betyder jo, at de kan være aktive i samfundsøkonomien, de kan arbejde måske i længere tid. Det åbner jo op for muligheden for, hvor længe skal man faktisk være på arbejdsmarkedet. Hvis vi netop laver for eksempel flexjob og laver attraktive arbejdspladser, så man bliver længere tid på arbejdsmarkedet, så vil det jo påvirke i positiv retning, fordi vi vil have en hel masse erfaring, der bliver inde på arbejdsmarkedet, som hele Danmark kan have glæde af. Jeg regner med at være aktiv, indtil jeg ikke kan være aktiv længere. Så jeg har sådan et billede af mig selv, der hænger inde på min opslagstavle, hvor jeg er 1 år gammel, og hvor jeg tager de første skridt, og ser de der hjulben af den lille mand. Og så tænker jeg, 59 år bagefter, så futter du stadigvæk rundt, og nu tager jeg stadigvæk skridt, og det skal jeg altså blive ved med, så længe det går. Alabama, Arkansas, I do love my mom, Paul, not the way that I do love you. Well, holy, real by, you're the apple of my eye, girl, I never loved one like